Det næste skridt i din karriere bør være fantastisk. Men hvordan kan du skille dig ud fra mængden? Hvordan får du din professionelle profil til virkelig at være iøjnefaldende? Det er faktisk lejende let. Skriv dit CV, så det læses som en stærk historie. Med over 250 gratis eksempler på CV'er og 18 skabeloner, der er afprøvet af recruitere, vil du altid skille dig ud fra andre jobansøgere. Byg perfekt organiserede, skræddersyede CV'er og ansøgninger på få minutter. Aldrig mere skriveblokade takket være vores forformulerede sætninger. Slut med fejl eller skrivefejl, når du bruger vores effektive integrerede retstavningskontrol. Og selv hvis din internetforbindelse går ned, laver den automatiske lagringsfunktion en sikkerhedskopi af dit CV og din ansøgning. Du kan fortsætte med at skrive dit CV når som helst du vil. Når du er klar, kan du hurtigt eksportere dit CV til en PDF eller Word-fil eller dele et link til dit CV med et enkelt museklik. For første gang nogensinde får du virkelig indsigt i, hvordan dit CV bliver delt. Vores statistikker viser, hvornår folk har læst det, hvor længe og fra hvilket sted. CV.dk har allerede hjulpet millioner af professionelle med at løfte deres karriere op på et højere niveau. Nu kan også du lære de gyldne regler for CV-skrivning ved hjælp af vores ekspertblog og vejledninger. Opret nemt nye versioner af dit CV eller din ansøgning til hvert enkelt job. Det er nemt at holde styr på din jobjagt, når dine CV'er opbevares på et sted, og en jobansøgningstavle gør arbejdet for dig. Få det afgørende forspring i forhold til konkurrenterne og få dit drømmejob hurtigere med CV.dk.